Satan og Jimmy. En beretning om kærlighed. Satan, har du da også været forelsket engang? Ja, Jimmy. Også jeg har elsket engang. Det føles som århundreder siden. Ja, Jimmy. Dengang verden stadig var ung, og ondskab ikke var til, og dødens skygger endnu ikke havde fæstnet deres rødder i den unge og fejlfri verden som... Jeg vil flashback nu, Satan. Hold nu bare din fede kæft. Undskyld, jeg vil bare høre, om det var i... Du forstår bare at ødelægge alting. Undskyld, Satan. Jeg går i seng. Godnat. Okay. Satan, det er jo min seng. Ja, du sover på gulvet. Okay. Men kan jeg det mindste få en pude? Nej. Har du nogensinde givet din hund en pude? Jamen, jeg har jo ikke nogen hund. Præcis. Du er en hund, Jimmy. Læg dig. Okay. Så.